Ja, så er vi nået til prognosen for korttidsprognosen for villaerne, altså korttidsprognosen så næste 6-12 måneder i Region Hovedstaden. Husk at trykke abonner, hvis du rigtig gerne vil have de sidste opdateringer hver måned på både udbudspriser og salgspriser, men også når der er mulighed for at konvertere et lån. Lad os komme i gang. Det har været et hektisk år på boligmarkedet i Region Hovedstaden. Som sædvanligt så bunder udbuddet ud i vinterperioden, mange gange i februar. Og som vi kan se, så lå det har ligget sådan nogenlunde stabilt omkring 4.000 boliger i udbud. Men coronaen og ultralave renter satte altså fod i boligmarkedet. Plus tror jeg også, de accelererende priser på ejerlejligheder i København betyder, at folk nu, når de skal lave deres andengangskøb, har en stor friværdi med og vil kunne lægge meget i udbetaling. Hvis vi kigger på det helt konkret, så kan man se, at udbuddet faldt med hele 9% fra december til januar, og det er altså et fald på udbud på 41% på et år. Det har så haft den konsekvens, at fra, kan man sige, coronaens udbrud i april 2020, og så frem til januar, jamen der er kvadratmeterprisen steget fra lidt over 28.000 kroner kvadratmeteren, og så op til 32.000 kroner kvadratmeteren. Og det vil sige, at vi har haft en prisstigning på helt 15%, som har været accelererende her den sidste måned, med en prisstigning på helt 3% bare på en måned, og en prisstigning på godt 15%, eller lige under 15%, undskyld, det sidste års tid, altså fra januar måned 2020. Hvis man kigger på antallet af, hvad hedder det, nye boliger til salg, så kan man se, at det er egentlig sådan relativt konstant og endda lidt faldende. Men efterspørgselen er altså permanent højere, og vi er altså ikke i nærheden af ligevægt på villamarkedet i Region Hovedstaden endnu. Så på kort sigt ligner det altså stadigvæk voldsomt stigende priser, indtil udbud og efterspørgsel mødes igen, i det at højere udbudspriser jo forhåbentlig lukker nogle flere sælgere til, så vi kan få stabiliseret priserne. Jeg vil gerne også, nu ved jeg godt, at jeg med ejerlejligheder kun kigger på Region Hovedstaden, men jeg skal lige tage et kig på Sjælland. Men først så tager vi lige et kig på, det her det er på villaerne i Region Hovedstaden. Og som I kan se, så er der en udbudsboble efter finanskrisen, hvor at antallet af villaer til salg topper ud omkring de 8.000 i forbindelse med med finanskrisen, altså det vil sige i ultimo 08. Og det er altså det er omkring september 08. Og som I kan se, så har der været langsomt faldende udbud af villaer i Region Hovedstaden, men altså nu er det styrtdykket til all-time low, 1846 villaer til salg 1. februar, og det konsekvensen af det er, at priserne nu stiger voldsomt. Hvis I kan se det, så er det interessante er, at kvadratmeterpriserne først i sommeren 2020 er tilbage på niveau med under finanskrisen, altså i 07. Men altså, nu går det stærkt forbi finanskriseniveauet, og nu er vi oppe på 35.411 kroner kvadratmeteren i Region Hovedstaden. Jeg vil også gerne lige vise jer Region Sjælland. Og det er, fordi jeg synes, det er en interessant case, for Region Sjælland var virkelig hårdt ramt under finanskrisen, altså i efterforløbet. Og hvis vi lige kigger på antallet af boliger til salg, så har der været rigtig mange boliger til salg i Region Sjælland. Og når jeg siger rigtig mange, så er det set i forhold til, hvor mange mennesker, der bor der. Hvis man sammenligner med Region Hovedstaden eksempelvis. Og så, vi kan se, så jamen, har det ligget stabilt omkring de 6.000. Men altså, der er virkelig kommet hul på bylden, skulle jeg til at sige. Her, det sidste års tid, med et markant fald. Og det betyder også, at efter næsten at være et marked, der har været ligget død i 14 år, så er vi altså også så småt begyndt at se prisstigninger på udbud. Nej, det har vi faktisk ikke nu i Region Sjælland,
Men så tør jeg godt at spå, at de vil komme. Der er nok et stort lager ude i Region Sjælland, og lidt dårlig psykologi, når nu er priserne har været stagnerende, i voldsomt faldende efter finanskrisen, og stagnerende i, i 14 år. Med lidt, jeg ved godt, ja, nuvel. En prisstigning på 800 kroner kvadratmeter de sidste 3 år, men hvis man sammenligner med Region Hovedstaden, er det jo vand. Og hvis vi så går over på boliggas lidt mere statistik, som går længere tilbage, og kigger på deres statistik her. Og der er en lille smule, bemærk her, at den gennemsnitlige kvadratmeterpris op til finanskrisen i Region Sjælland, altså op på 17.613, vi er ikke i nærheden af det endnu. Vi er stadig kun på en kvadratmeterpris på omkring de 13.000 kvadratmeter. Og det er selvom renten er en fjerdedel af, hvad den var op til finanskrisen. Og at nu, efter der har været en kæmpe pukkel, jeg vil skyde på, at ligevækstpunktet for Region Sjælland ligger omkring 6.000 boliger til salg. Men nu styrtdykker antallet af villaer til salg, altså. Og jeg spår, at vi begynder at se, at prisstigningerne bevæger sig voldsomt udad forbi Region Hovedstaden, det presser første andengangskøbere fra Region Hovedstaden og så videre Region Sjælland. Så nu vil Region Sjælland måske inden for det næste år eller to for voldsomt stigende priser. Så det var min korttidsprognose for villamarkedet i Region Sjælland, Region Hovedstaden. Som sagt, Region Hovedstaden kom gerne med 20% udbetaling. Afdragsfrit fastforrentet lån, det er det mest kursfølsomme, det vil sige, der vil være en konverteringsgevinst, hvis renten stiger og kontantprisen på dit hus falder. Det vil sige, hvis man taber på gyngerne, så vinder man på karusellerne. Udbetaling på 40%, jamen der kan man tage 30 års afdragsfrit lån. Det er endnu mere kursfølsomt, og vil give endnu større konverteringsgevinst. Skal man købe hus i Region Sjælland? Jamen, priserne er stadig meget lave. Man kan ikke opføre et nyt hus til plus grund til, 13.000 kroner kvadratmeter. Så det vil sige, at der er lang tid før udbud begynder at catche op i Region Sjælland. Så i Region Sjælland, der ser ikke nogen koprisen i forhold til at finansiere og købe en bolig i nærheden af en lidt større provinsby eller infrastrukturprojekter. Det kan være en ny motorvej, Femernforbindelsen, et eller andet, som vil gøre området mere attraktivt. Så det var min korttidsprognose for Region Sjælland.